Ooh, hej folkens! Kender I det, når man er youtuber? Man laver videoer, og øh, man synes egentlig, ens videoer de er rigtig, rigtig fine. Men man får bare ikke rigtig nogen visninger, og der er ikke rigtig nogen, der kommer ind og kommenterer på ens videoer. Og øh, hvad gør man så? I stedet for at kigge på ens indhold og tænke, hmm, gør jeg måske et eller andet forkert? Måske skulle jeg forbedre mit indhold lidt, og måske skulle jeg prøve at gøre det endnu bedre? Så vælger man at tænke nej. Grunden til, at der ikke er nogen, der min indhold, det er fordi, der ikke er nogen, der ved det. Så hvad gør man så? Hvad er den gode måde at få andre folk til at kende ens indhold? Jamen det er at gå ind på andres YouTube-kanaler og skrive, se min kanal og spam med det. Det er en perfekt måde at få opmærksomhed, og nej, det er det ikke. Lad være, please. Lad være med at gøre sådan noget. Men, der er altid mange, der skriver, se min kanal på Robin Samensø og Robin Kaja. Og så har man rigtig, rigtig, mange. Jeg sletter rigtig, rigtig mange af dem, men der er også mange, der overlever at blive slettet. Så nu hvor så mange har spurgt om, om jeg kan godt gå ind og se deres kanal, så tænker man øh, lidt, jamen, øh, kunne vi ikke gå ind og gøre det? Skal vi måske prøve at gå ind og se lidt af, der, af de her kanaler her, der sidder og spammer med, at man skal se deres kanal? Det er mere, måske kunne vi lære nogle lidt tips fra dem af, måske kunne vi lære noget what not to do, og måske kunne vi give lidt tips ud omkring, hvad de måske kunne gøre for at forbedre deres indhold gennem at gøre det her. Det skal siges, at mange nok vil sidde og sige Ej Robin, du sidder og mobber små YouTubere." Nej, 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 nej Det jeg sidder og gør, det er bare at kommentere på indholdet Af de folk, som spamer i mine kommentarer Med at man skal se deres indhold Og det er ikke pænt at skrive i en andens video Man skal gå se på en andens videoer. Så det er ikke sådan, så jeg sidder og siger noget til nogen, der Bare passer sig selv Det er folk der aktivt går ind på andres video og siger Se mit indhold med andre ord De har selv sagt Kommenter på hvad jeg laver jeg skal nok også være lidt sød. Så vi har allerede en her og vi vil være søde at, at følge min kanal eller bare se nogle mine videoer. Okay, så skal det følge personen, så det er ikke noget, med det er ikke nok til at bare se kanalen skal følges direkte. Okay, så det første indtryk det er, det her det er, jeg har ikke rigtig styr på hvad det her er videoer. Er det en vertical video? Velkommen til. Oh nej, det er en vertical video optaget med en mobiltelefon. Jeg kan sige en ting her, der er måske Eventuelt investere i noget til at optage din iPad med, øh, der er programmer faktisk der kan optage den, mener jeg, der er ikke øh, koster noget vist øhm, Og så måske også prøve at, at måske lave lidt mere spændende titler og sådan noget, I guess Fordi det her det er meget sådan noget, jeg tror ikke det er nogen der altid klikker ind på en video der hedder Spiller eller Minecraft med min fætter øh, det, det, det skriger ikke noget, der er ikke noget så meget personlighed i det Det er ikke det værste jeg har set der, men, men det er alligevel sådan en, hej du, du har meget at lære endnu Okay, vi skulle tjekke en meget, meget sjov kanal Og øhm, Igen, vi har en, et kamera, der optager en skærm Og jeg må, jeg må altid sige, det er her ikke Okay, se, og det er her, hvor jeg pludselig ikke engang vise mere videoen for at sige Der er allerede glaring op, up, up problems her med, at man sidder og optager et kamera på den måde her Det med, den er ikke engang lige på Så det, det er mere, det er et typisk tilfælde her, hvor man må sige til sig selv, at laver jeg mit indhold? Er det lige så godt, som dem, jeg sidder og kommenterer på? Eller er det bare i nærheden af? Og hvis man kan sige, hej, mit indhold, det er mig, der optager med et kamera nede fra venstre hjørne, hvor man faktisk ikke kan se resten på grund af viewing angles'ne på tv'et, og at lyden er virkelig dårlig, så burde man kunne sige sig selv, at det her, det er måske ikke noget, jeg skal sidde og spamme andres videoer med. Det er måske mere noget, jeg skal prøve at arbejde lidt selv på. Fordi man kan vel sige, at man bare skal blive bedre til nogle gange at kigge på lidt på sig selv. Og kigge lidt kritisk på det, man egentlig laver. Fordi at i det her tilfælde vil man måske kunne sige til sig selv, at måske... Er det her ikke nær så godt? Og måske var der mange ting, man kunne forbedre. Og det er også rigtig, rigtig fedt, at mange folk prøver at blive YouTuber. Men når man ser for eksempel, at nu til dags, der er der faktisk, øh, der var en undersøgelse her for nyligt i, jeg tror det var USA eller sådan noget, og der var der nærmest halvdelen af alle børn og unge vil gerne være YouTuber. Og problemet er bare, at det, det desværre så også gør, at der er rigtig mange, der ikke rigtig, du ved, forstår, at det faktisk, at der er en del arbejde i at være YouTuber, og der er rigtig meget i det. Jeg sætter min mors PC op. Jeg kan lige sige, det er noget sjovt. Hvad har jeg lige set? Det der var bare mærkeligt det der. <laughs> altså værst jeg kunne finde på at lave sådan noget shit der Dengang jeg var mindre Og der er også det man tydeligt kan se At der er rigtig mange af dem her der er lige begyndt med det Og man kan tydeligt se de her ting som man selv gjorde da man var lille øh, det er meget tydeligt at se, at det er folk, der nærmest kun er kunne, lige begyndt med det, og stadigvæk har meget at lære. Okay, vi har nogle gaming-videoer. Hold da op, mand. Den er lang, den der. Der er, der er nogen, der har optaget hele spillet næsten. Det var da spændende nok det værste er altså sådan thumbnail mæssigt Der virker de faktisk egentlig sådan okay den her hmm. Skal vi se om den her GTA 5 Online Funny Rainer Moments Om den er noget værd Hvis du starter ud med sådan en intro der der har jeg, jeg, har allerede, hvad, jeg har allerede lyst til at quit den her video her Folk der starter ud med sådan en intro Lad være med at have en sådan intro der på din video Trist Jeg, jeg tager den ikke Trist den går ud Okay. I bemærker nok, at jeg så kun på få sekunder den YouTube-kanal der. Men sådan er realiteten faktisk lidt, når det gælder sådan noget som YouTube-kanaler. Man bliver nødt til at indse, at YouTube som sådan, at der er enormt mange mennesker på YouTube alligevel. Der er virkelig, virkelig mange, der prøver, og der er virkelig mange, som der rigtig gerne vil hver YouTuber. Og problemet er, at man bliver nødt til at indse en ting, der at hvis man ikke allerede med ens personlighed og ens indhold fanger folk i løbet af de første, i hvert fald 30 sekunder, jamen så skrider folk, og så kommer folk ikke tilbage. Du bliver ligesom nødt til at skabe et, øh, nogle videoer, der faktisk gør, at folk de med det samme bare tænker lige meget, ligesom, hvilken video du ser, de bare tænker det der, det er godt, det vil jeg se mere af. Og problemet er, når min reaktion med det samme der, så, så du ved, jeg kommer ikke tilbage til den kanal, fordi det var bare like, når kan finde noget andet Hvad kan man sige Du konkurrerer jo ikke kun med dig selv Eller dem som du ser op til Du konkurrerer faktisk med alle Og hvis dit indhold bare er Hvis der ikke er noget Hvad kan man sige Ligesom at komme tilbage for at se igen Jamen så kommer folk ikke tilbage Og det, det er ikke for at være ondt Men det er også sådan realiteten er Så øh, Bliver flækket Hvad bliver du flækket af Bliver flækker Sofia Nej jeg ikke Okay når man liker videoer af ham her, så... Nej Skal du frit falde? Jeg vil flere en video sidste. sidst Åh oh, nej Okay, klap fuck. Åh, oh, det der var fedt, det gjorde jeg også som lille, det der med at hoppe ned i dyner og sådan noget Okay, så det er virkelig sådan bare at hoppe ned sådan Hvad for det for noget musik? Okay, ved du have? Det værste er, det er sådan noget jeg vil også vil gøre, ikke? Problemet er, at man godt kan se det, er sådan en typisk ting det her med jeg, synes vi har set et film efterhånden Det er at man bare optager sin hverdag Og ting der sker Og ved du hvad Jeg gjorde det præcis samme som Lille Jeg optog også bare ting som jeg gjorde og Der skete i min hverdag Problemet er bare at Det er sådan nogle ting Det fungerer ikke så godt på video altid Ved mindre man ligesom gør noget Exceptionelt ud af det Eller gør noget større ud af det Eller ligesom prøver at Gøre det spændende for andre at se Michael Jackson Beatbox Det er en stjålet video Fantastisk så i dag skal vi reagere til video om YouTube, jeg kan ikke jeg går lige den her kommentar, god kvalitets video som altid. Øh, pro tip, OBS, det er gratis, der er ikke, det er alt der man kan tydeligt høre, der er, at det her optagelsesprogram her, det fucker lyden op. Øh, og mikrofonen er også fucked op. Brug OBS, især det nye, der har du to spor, der kan du separere din lyd Og, og det betyder, at du faktisk vil kunne have sådan adskilt lyden og gøre det lidt nemmere Okay Intro Nej, please, lade være, okay, det mindste har du en cookie fra Minecraft til det uh, hvad, hvad, hvad prøver vi at se? How to download a Minecraft map? Lad os se Det, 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 det kan jo være useful og noget folk godt vil se, lad os se Nej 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 Oh my god, nej! <laughs> Hvorfor starter du ud med sådan noget futuristisk musik? Minecraft Cracked Accounts, det er din første søgning! Dude, nej! Oh. Hvis du gerne vil lave en tutorial til at downloade en Minecraft map Fortæl hvad man gør, lad være med det Og hvis din første søgning er Minecraft Cracked Accounts I'm sorry, Lad være, øh, slet din historik, før du laver en video Ved du hvad, at jeg engang har haft en pornoside på min video Det er ikke slemt, human error At, din, at du har Minecraft cracked accounts i starten Fucking don't Hvorfor det er det et fint? Gå ind og tjek min kanal Hvilken kanal? Hey, der er faktisk nogen, der har optaget iPad'en og brugt det kamera separat Wow Hej allesammen og velkommen tilbage til to endnu en... Det er lidt synd, at du har trukket din video ud, men faktisk... Hey! Du har faktisk gjort noget ud af det her. Det er da faktisk fedt at se. Er der faktisk endnu her, sådan et... Ja, du er kommet til at strække videoen. Det er synd. Det er virkelig synd, at du kom til at gøre det. For det, det ser horrible ud. Altså, sådan en ikke som mig, at når man ser aspect ratio, bliver forkert på den måde. Det, det synes jeg er helt vildt slemt. Men, men, men hey, thumbs up, du får du faktisk har sat et webcam ind der dig selv sådan noget. Og det lyder også til, din lyd ikke at junk. Mindre gennemtænkt. Det lyder til, din lyd faktisk også decent. Så hey, det lyder faktisk, det du faktisk har gjort noget ud af det her. Så hey, thumbs up. Så hey, der var der allerede, der var der i hvert fald lidt bonuspoint der. Lad os lige se, hvad, kan vi finde noget andet, som han har lavet? Lad os se. Lav tricks med fidget spinner. Hvad siger du? Åh, oh, jeg har lavet en, hvad siger du challenge. Ko. Ko. Ja. Måske skulle vi tage nogle længere ord, drengen Så, så kan det være, at det er lidt svært at gætte dem. Guys, det, værste, det er, jeg ser en, et, et, common trend også med alle de her videoer, det er, at der er rigtig mange, der gerne vil lave Minecraft-videoer. Man kan godt se, at der er rigtig mange, der har fået den her opfattelse af, at det at lave en Minecraft-video, det er det nemmeste i verden, og hvis man laver Minecraft-video, så får man bare visninger, at man bliver populær. Og det er også en generel ting, man også bare hører sådan, for eksempel at mange folk, de har det tit med faktisk sidde og gøre og nej, nah", og sådan nogle som for eksempel mig med, at, ej, men det er bare Minecraft-video, det er så nemt. Men mange indser ikke, at det at lave en Minecraft video, altså ikke bare at lave en Minecraft video, det kræver alligevel, at du har en rimelig unik personlighed, det kræver, at der er noget lidt originalt ved det, og det er faktisk ret svært, især så mange Minecraft kanaler findes nu til dags, at det er virkelig svært ved at komme et originalt post, så du faktisk kan blive, hvad kan man sige, man faktisk kan lave noget, der faktisk ender med, at der er mange, der har lyst til at se, se her ikke, med ja, det her. Det der, det, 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 der er ingen, der vil se det der. Sorry to say, men der er ingen, der vil se en video, hvor du optager din, din skærm. Det mere. Selve det man skal fokusere på, det ligger her. Resten af videoen er, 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 ingen, er, er ting, vi ikke... reaper? Er, ja, se, vi, vi har så meget unødvendigt ude i siden for eksempel, og det, det gør det meget svært at, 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 at se, hvad der egentlig er, du gerne vil vise. Det, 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 er bare, det her det viser bare en typisk ting, ikke? Det er, at hvis du rigtig, rigtig gerne vil blive stor på gameplay og på sådan noget, jamen der bliver du nødt til ligesom at, hvad kan man sige, der, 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 der er det altså ikke nok nu til dags bare at stille et kamera op på en skærm, og det kan vi jo se fx her. Se, her har vi igen en video, hvor vi optager et, en, en skærm med et kamera, og vi har ufattelig meget øh, tomrum og sådan noget. Se, Så her har vi endnu en af de her folk, der også siger, se min kanal. Og jeg snedder ikke, hvilken kanal. Du har ikke nogen kanal her. Det er den kanal, der eksisterede. Der er to videoer. Det er altså ikke sådan, at du bare starter op på YouTube, og så skal du bare have visninger fra dag 1. Like, der, der, er altså lidt øvelse i det alligevel. Og så kan man også bare sige, hvis, hvis, du kunne have lagt to videoer op, måske skal du lade være med, at det værre, så er at det faktisk kun én video på det her tidspunkt her. Så skal du måske lade være med at skrive på andres kanaler med, at hey, gå ind og se mine videoer. Eftersom at Jamen, du har ikke engang nogen videoer endnu. Du er ikke engang begyndt på at lave videoer vertical video. Jeg har været med på CD. Hvis man skal... Okay, så hvad er det altså? brudelsens time og Five Nights at Freddy's 1. Og det er også en kanal, der er... Har, har skrevet at ah subscribe mig og like min video Five Nights at Freddy's 1 Hello. Hvorfor har du ikke lige sådan lige Klippet alt det her fra Og lad være med at bruge det der fis Brug OBS OBS er gratis Det koster ikke noget Der er ikke nogen watermarks og det fungerer faktisk rigtig, rigtig decent I modsætning til det her, hvor du nu har et et logo, der står part by screen, screen castify Der er en kæmpe stor ting med i bunden I, Igen, det som der skal være i fokus, er ikke i fokus her Kan okay. jeg bevise det? Okay. Au Det er jeg, tror ikke, når man ser det her klip her, så kan jeg allerede spørge mange derude Vil I have lyst til at se videre på videoen? Og så kan jeg også sige, vil du selv have lyst til at se videre på videoen? Hvis nu det var dig selv, og der er sådan som jeg tror mange glemmer lidt, det er at lige spørge sig selv, havde jeg lyst til at se den her video her? Og man kan sige, når du allerede bruger 10 sekunder på... Au, jeg har et sår på min finger. Det er derfor, den gør sådan, du ved, Det er sådan en ting, der skulle være klippet fra. Og det er en ting, der gør bare, at man bare sådan sidder her som person, og tænker, Ja, hej, du laver en video, skal du ikke underholde os, eller er det sådan, hvad er der med trampolinvideo? hvorfor er trampolinvideoer populær? jeg forstår det ikke, det med trampolin, trampolin, ny bil, ny bil, nå, det er nok hans forældre, ah, okay, jeg tænker lige sådan en ny bil, slank. holy moly, får I en ny bil, det må jeg sige, I flyver med drone, åh, oh, det er lidt sejt. Er det sådan en, hvor man kan optage med eller sådan noget? Det er faktisk ret, cool Nej, hvad er det for noget musik? Hvorfor er det det der igen? Er det sådan noget fra Googles, uh, Googles arkiv eller sådan noget? Fordi det der... Nej! Jeg videoen Okay, der er en drone, der kan optage Det er faktisk rimelig sejt Ny bil Hvad er det for en ny bil, jeg har fået? Spongebob! Okay, ja, det er en ny bil Jeg hader det, det ligner faktisk, at de sidder ved førersædet Så lige ligner faktisk, at det er deres bil så er det, at man bare kan gøre sådan her. Okay, så de sidder bare og viser lidt bilen frem og sådan noget. Igen, meget, meget sødt indhold, men stadigvæk, det er ikke, hvad kan man sige... Det er ikke, hej, det er noget, alle en hver har lyst til at se indhold Det er sådan noget, det er rigtig, rigtig nice at kunne sidde og kigge tilbage til selv. Men det er ikke noget, som der, hvad kan man sige, vil underholde andre mennesker. Og der er ligesom mangler den her underholdningsværdi her, som det meget kræver, hvis du faktisk rigtig gerne vil, have, at andre folk ser det indhold. Åh, men det op i starten her? Bass Boosted. Det er nok Copyright City, det tror jeg ikke, jeg skal sidde og, og høre på. Uh, hvad er det her for en kanal? Altså, hvad, hvad vil personen gerne subscribe udrupstegn? Men, hvad er det her? Er det ikke bare stjålet musik? Pro Music, hvad er Pro Music? det er stjålet musik. Uh, det, det er like... Hvordan, hvordan havde du alle tænkt dig, at det her det skulle blive en kanal, der bliver stort? Det, men det er en kanal, der er fyldt med copyright -brud. Det. Nice. Jeg viser fedt, jeg spænder. Det er den bedste der første video, jeg ser for mig her. Vis en fedt, jeg til mm. Hvilken video skal jeg måtte det? Hey, du prøver faktisk at gøre noget ud af det. Wow. Ja, yeah, man kan også lave fidget spinner videoer <laughs> True åh ja ja Fidget video mm. Det der ikke, det der, det, det der demonstrerer meget perfekt Hvordan folk er med fidget spinner Det er bare sådan like, åh oh, hvad skal jeg lave en video med Så kommer der en fidget spinner, åh oh, lad lave en fidget spinner video Fordi det giver visninger, ikke du ved Det, det uh... Okay, sjov nok start, sjov nok start uh, det, det, det er ærgerligt dit screenshot heroppe i toppen, ikke? Det var så tæt på, at du havde 22-22 Det er ærgerligt, men uh, tæt på, tæt på Okay, troller med igen, zombie med Oliver Igen, titler, titler guys, titler Det der, der er ikke nogen, der... Det der jeg ved ikke engang, hvad det er Hvad er zombie med Oliver? Uh, at, er det... Det er jo de zombies med hvor Sker der noget spændende? Sker der noget øh, virkelig, virkelig nice? Er det bare, I sidder og bare spiller sammen? Eller hvad er det? Også Slik, Slik del 2 øhm, Titler, titler, titler Det mener der er ikke nogen, der aner hvad det der er Der er ikke nogen, der er nogen, som vil klikke på en video, der hedder Slik Men hvad er Slik? Er det nogen, der sidder og slikker på noget? Er det Slik, man spiser? Eller hvad er det? Også en Rocket League 10-1 hvad er det? er det? Nogen stod der 10-0, ikke? Du ved, bare for at nævne det, det er en... Det her, det, det skriger... Titler, guys! Titler! Troll'er med Jens. Hvad er det så, du som med Jens i? Er det Ark, det der, eller hvad er det? Er det, er det Black Ops? Uh, uh, Black Ops 3? Se, jeg ved ikke, om I kan høre det, men... Man kan ikke høre dem snakke. Der er ikke nogen lyd fra dem. Igen, et typisk tilfælde af, guys... Det er egentlig bedste tid, vi kan give jer, når I gerne vil lave video på YouTube. Se jeres videoer, før I lægger dem op og tjekker igennem. Er det her rent faktisk en god video? Vær kritisk over for jer selv. Fordi enhver person, der har set den her video her for sig selv, har lige set... Nej, den her video her. Jeg kan ikke engang høre, hvad det er, jeg selv siger. Så selvfølgelig skal den her video ikke ligge op på YouTube. Selvfølgelig er den her ikke god nok. Og selvfølgelig skal jeg lige forbedre den og lave den måske om igen. Hey, de har faktisk subscribet med. Wow. En challenge. Igen, guys. Bordet. Stil jeres kamera lidt op. Sørg for, at den faktisk optager jer. Fordi det ligner jeres hoveder, de er af. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag laver vi sådan en challenge video. Ja. Hey, der er energi i den her video fra starten af. Og det er sådan en ting, jeg har bemærket med alle de andre videoer, jeg har set, det er... Bemærk, hvordan mange videoer kommer til at starte. Det er Hej, i dag skal vi lave en video, hvor jeg spiller Roblox Og du ved, det er ikke spændende Du har allerede quittet videoen Her er det Hej, velkommen til Velkommen til den her video Og det bedste er Jeg ved godt, der er mange folk, der giver en shit for At du er lidt over the top Du er lidt hyper Du er lidt op at køre Men det bliver man nødt til Fordi du fanger ikke folk, der siger Hej, velkommen til min kanal I dag skal jeg spille Minecraft Portable Edition Og så har jeg en gæst Kasper sådan lidt, like, det, det, er ikke spændende. Når du snakker på den måde, når du er sådan i det, i det tempo og den, den, energiniveau, der ender du altså med, at folk de bare kører din video, for de bare tænker, det er, der, jeg har ingen forventninger om, at det, er, det bliver spændende på noget tidspunkt. Hvorimod, når man starter op på den her måde her, der er det faktisk, hey, jeg har der faktisk en, en, hvad kan man sige, en forventning om, at den her video faktisk skulle have indhold, der faktisk var værd at se. tænker bare, det er sådan her. Spiser jeg tænker, en jeg tænker bare, at spise nu. Det knaser meget. Mm. Ikke prøve det her før. Det værste er med den her video, ikke? Det er, den er faktisk ikke shit, som sådan er. Den er faktisk decent, den her video. Jeg kan godt forstå, at man kan også godt bemærke forskellen her. Bemærk den tydelige forskel mellem de folk, som der har bogstaveligt talt to subscriber, og dem, der har 112. De her videoer her er ikke fantastiske videoer, men de er ikke dårlige videoer heller. Det, du vil se, der er åbenlyse fejl, såsom, hej, vi har ikke sat os selv i midten af videoen, så vi har næsten cuttet vores eget hoved af og sådan noget. Men lyden er der, der er ligesom energi i videoen og sådan noget, og folk snakker tydeligt, forståeligt, og folk laver alligevel noget, der måske kunne være interessant for nogen at se. Der er, like, jeg behøver ikke fortælle mere, hvorfor de har 112 subscriber, fordi der er det noget, nogle folk faktisk synes, det var interessant at sidde og se. Og det er bare for at vise, den fejl rigtig mange af dem, der sidder og skriver Se min kanal, de gør, det er at de har en kanal, de har ikke noget indhold, der er spændende, der er ikke noget at se i dem. Og ja, det er en challenge video, jeg ved godt, det er cookie cutter ting. Men i det mindste er der faktisk gjort lidt ud af det, virker det til, og der faktisk, man kan godt se, at hey, vi, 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 har ikke noget imod at prøve at lige at være lidt like, halløj, velkommen til, lagt du ved. Energi! Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Det her, det kommer bare til at blive en info video. Se, bemærk forskellen her. Her er der faktisk nogen, der faktisk siger, oh, hej folkens, velkommen til, velkommen til. sådan en her infovideo Du ved, der, der, er lidt energi i den, det er den infovideo, ja. Det ved godt, det er det mest kedelige video, der altid eksisterer, ikke? Altså, det er jo infovideo, sådan er det altid selv, når vi laver sådan noget, ikke? Men der bliver startet ud med, i det mindste, at lave en velkommen til Du ved, sådan en lag, man kan godt høre, at der er lidt energi i den, og det, det er derfor, der er lidt subscriber her, i modsætning til mange andre. I, ja, så her har vi en Minecraft-kanal. i dag, der skal vi spille noget. Min så pink. Yeah. Hvorfor? Hvorfor er der den her sorte kant? Guys! OBS! OBS, det er gratis! Det er gratis! Der er ikke nogen undskyldning for ikke at bruge det. Det er gratis! Ja! Det har vi prøvet et par gange. Der er ikke sådan noget galt med den video, der problemet er, altså, jo, over det, at den er optaget med et lort der har fucket videoen op, men der var ikke noget energi. Jeg hørt intet energi i den video der Jeg hørt bare Hej folkens Velkommen til og så, og så sker der ikke rigtig noget undervejs Der er ikke nogen der Går lidt demok. Der er ikke nogen af dem der sådan Du ved det er ikke underholdende at se det der Jeg har allerede Altså Jeg skulle ikke se ret meget til at indse At det her det er ikke underholdende Og det igen Det viser hvorfor vi har en kanal med 28 subscriber her Frem for de andre Der faktisk kun havde 3 videoer Men havde 112 Fordi deres videoer faktisk Havde lidt underholdende værdi i sig Hvorimod dem her der er, der er ikke så meget underholdende værdi i dem, og nej, det er ikke under når jeg siger det, det er faktisk for bare at sige, jamen det skal man altså huske selv at overveje, at hvis man, hvis det ikke har et underholdende værdi, og hvis det ikke er noget, folk vil med det samme, når de ser det, tænker, det her, det er faktisk noget, jeg har lyst til at se videre på, jamen så skrider folk, og så får du ikke subscriber, det er desværre sådan, verden fungerer. Mennesker har en meget, meget lav, hvad kan man sige, attention span, det med, vi bliver ufattelig hurtigt distraheret, og hvis man sidder og ser noget, hvor at man får indtryk af, ja, det, der, der er jo ikke nogen energi i det her, hvorfor sidder jeg og ser det her? Jamen, så går folk, så bliver folk ikke på kanalen. Jeg, jeg tror, at det var helt fint for i dag. Det er, jeg synes, det er svært, når man laver sådan noget, fordi, ved du hvad, jeg vil rigtig gerne give kritik og sådan noget, men jeg vil også gerne lade være med at være et surt løg, der bare sidder og bare siger alt muligt lort om folk. Jeg vil gerne prøve at være lidt, sådan, lidt, lidt sød ved folk stadigvæk. Også selvom folk har været med og skrevet, hej, se min kanal. Fordi ærligt talt, af alle de kanaler, jeg har set her, har jeg set måske en eller to, der havde potentiale. Alle andre, må jeg desværre sige, der er lang vej nu. Og der er lang vej til at blive en kanal, der bliver... Hvad kan man sige, en mange ser For man kan sige meget, man vil Om rigtig mange af de kanaler, der simpelthen er på trending og sådan noget Ved du hvad, mange af dem, deres indhold Ja, jeg er måske ikke enig, men man kan tydeligt se, at de har, mange af dem har de der kvaliteter der, som der er nødvendige for at blive stor på YouTube. Det er sådan noget som, at din video ikke ligner poop, at du faktisk har tænkt over, hvad du laver, du har faktisk sådan overvejet, hvad det er, du er i gang med at lave, du har ikke bare lavet noget, du har faktisk gjort noget ud af det. Og samtidig med, har du energi i videoen, og du sidder ikke bare, hej, velkommen til, fordi det, det er en vigtig ting at have med, og hvis du ikke har det med, jamen, så der er ikke nogen, der er interesseret i at se det indhold, du laver. Så jeg håber lidt ved at se den video, måske har fundet ud af lidt tips til what not to do, og hvad man bør gøre. Og måske også fået lidt med på vejen, at bare fordi man starter på YouTube, behøver det altså ikke at være sådan, at man skal have flere tusind visninger. Det, det, er alligevel en større ting at komme op på det punkt her, hvor du begynder at få så mange visninger. Og det er altså ikke bare noget, man bare lige gør. Det kræver en del øvelse, det kræver meget energi, det kræver også, at samtidig med, at man faktisk laver noget, der er spændende, og man ser kritisk på det, man selv laver. Frem for at man uploader noget, hvor at man ikke engang kan høre lyden, og hvor man har søgt på Minecraft Cracked Accounts som det første, når man går ind. Altså jeg håber, I synes, at den her video var spændende. Jeg håber også, at i hvert fald, det var lidt sjovt at sidde og se på de videoer, som der er folk har siddet og skrevet med, at hej, du skal se den her kanal her. Fordi det er faktisk sjovt nok lige at gå ind og kigge på dem, fordi det er alligevel noget, man er enormt træt af, folk der sidder og skriver. Og desværre blev det lidt bekræftet for mig, at mange, der skriver det her, desværre, i stedet for at reklamere for deres kanal, måske burde kigge lidt på det indhold, de laver. Måske prøve at forbedre det, de laver. Og hvad kan man sige Gør deres kanal til noget Godt og noget super nice For Tro mig Hvis du har en kanal Der er super spændende Og super god Og dit indhold er super godt Så kommer folk til Så er det bare En person skal finde det Og så begynder folk at dele det Men hvis dit indhold er Ja Men så går folk igen Så deler folk ikke dit indhold Folk går ikke videre Folk de stopper med at se din kanal allerede For første visning af Og det er derfor at Ja du får måske en visning af At sidde og skrive Se min kanal men du får ikke nogen seere ud af det, og det er det, du har lyst til at få. Så... Men det var spændende at sidde og se på, og ved I hvad folk, jeg vil sige? Jeg vil sige super mange tak for at med. Husk det her, det var ikke for at sidde og hakke ned på folk, det er faktisk for at give kritik til folk, der selv har spurgt omkring det. Så jeg vil sige rigtig mange tak for at se med derude, og ja, se